Og velkommen til den her video. Den her video er ikke en video, men en informationsvideo. Så det er stadig en video, ikke? Men ja, yeah. Ja. Yeah. Og jeg vil lige starte med at sige, at hvis der er lidt mørkt, så er det fordi, jeg sidder udenfor, og klokken den er 9:30. Så ja. Yeah. Og hvis der er sådan et larm i baggrunden, så igen, jeg sidder udenfor. Men altså, det her er første afsnit af en serie, kan man vel godt kalde det, som er lavet i samarbejde med Depend. Så den her video, den er også lavet i samarbejde med Depend. For Depend, de har lavet en ny dekorationsserie, hvilket vil sige en hel masse forskellige ting til nail art. Og den serie kan købes i de store Matas butikker, men hvis den ikke er nede i din lokale Matas, så kan man købe den på matas.dk, og alle tingene, de sælges separat. Og Depend, de har så sendt de her ting til mig. Står hernede. Ja. Og så skal jeg lave videoer med, hvordan man bruger dem. Så de næste 8 dage vil der komme en How to Depend video hver dag kl. 16. Så ja. Og i de videoer, der kommer, vil der selvfølgelig være et link til den ting, jeg viser, hvordan man bruger i beskrivelsesboksen. Så I behøver ikke at søge sådan over det hele. Der skal nok stå, hvad det er, jeg bruger. Men ja, det var alt for den her lille, korte informationsvideo. Og jeg håber, at I vil se med i morgen. Hej hej!